Og vi kan se, at vi agter og forsøger at jagte den her første plads i det her gruppespil. Tak selv. Kampens dommer, det er 33-årig Eidit Buslo. Han kommer fra Aarhus, arbejder for Aarhus Kommune på børne- og ungeområdet. Jonas Bak Lyngby. Ja, løftet ind. Thomas kan ikke rigtig komme ud, og så er der afslutning der. Øj, hvad siger vi så? Ikke dømt inde. Vi har altså reddet inde på selve målstregen. Kæmpe var det, der kom op, tror jeg. Nej, han er så stærk. Valentin Pedersen. Lad os lige prøve at se den her igen. Ja, han bliver sat noget til vægs, den gode Dalhente. Ja, flytter lidt med ham, og han mistimer så også Dalhente, men flot hovedstød og vigtigt. At der bliver klædet ind på stregen. Anders K. Jacobsen. Det er jo simpelthen for at rose ham maksimalt, at vi sidder og finder klubber til ham. Ja, det skal han tage det som. Her er det så Eko, der potentielt kan komme afsted. Han skal fint spillet over til Emil Frederiksen. Tager Rilvan Hassan med. Afslutning der! Så kom der en redning, men ikke nok til, at bolden kan holdes ud af netmaskerne. Og selvom spillet havde chancerne de seneste minutter, har gået imod Lyngby, så er det ikke desto mindre Sønderjyske, der bringer sig i front 1-0. Rilvan Hassan. Fremragende redning. Men se Emil Frederiksen, de bevægelser her, trækker altså to mand til sig. Det får nemlig Hebo. Godt spillet på tværs af Hebo. Stor mulighed for Lyngby. Der skal finde sagtens være der lige på Lawrence Thomas. Endnu en stor, stor mulighed. I første omgang så skal Kostrup her fokusere på at eksekvere hjørnespark. Han ligger faktisk ganske udmærket, og hvad så? Ja. God redning fra Thomas igen. Enhånds. Der kommer ikke sådan en i Lyngby Horsens. Det er godt spillet det her. Hebo mulighed for at gøre det til 1-1 igen, Lawrence Thomas. Vi ser farten for varmen. Vi ser fysikken holder modstanderne væk. Frispark Lyngby. Ja, det ligger godt det der, og så igen en kanonredning af Lawrence Thomas. Er det tredje store redning? Nej, ja, det er altså godt for Lyngby. Ja. Ikke offsides. Nu er assistent Mikkel Beckmann også lige kunne informere om. Ja, det her det er en dum plan til gengæld. Ja, de smider den væk her, altså, så er det bedre bare at køre direkte bolde frem. Og så er der mulighed for at stikke kniven ind. Haji Wright, Beck er der. Wright ved selv, kunne jeg forestille mig godt gået forbi. Haji Wright! Ja, det er godt det her, amerikanerne, og så er matchen her lukket. Godt billede på Lyngby sæson. Der har været chancer nok, men de ender med, ser det ud lige nu i hvert fald, at tabe med 0. Vi har set dem før. Holder den flat, hårdt og nok til en scoring. Ja. Ja, Beck kommer fuld galop, får den her, mangler lige det sidste fra Wright, og det blev sidste aktion 2-0 til Sønderjyske. De er nu i pole position, ny fører.